Vi er Trøflerne. Vi er en ny YouTube-kanal, der er lavet af Tommy25, som bare hedder Tommy25, og The Jacob Bikes, der også der hedder Jacob Bikes. Ja. Og ja, vi vil optage lidt Minecraft og alt muligt. Ja, vi vil lave Minecraft-videoer, vi vil lave... Jeg ved ikke. Måske livestreams. Måske skal vi have lidt mindre end 0 subscribers. Og det kunne også være sådan noget med at... Det ved jeg ikke. Eller hvor det kun er én, hvor man ikke kan spille multiplayer, hvor vi så vil bare sidde i skiftet og spille og sidde til en bedste spil og bare ja, fordi det kan godt være, hvis man ikke... Indtil videre har vi ikke fået en intro. Så du med en intro med, der godt kan lave introer, så vil du gerne, må du gerne lave det. Så hvis de gider lave en intro til mig, så til os, hvor der gerne må stå sådan en trøffel, så kan det være fint. Vi har bare ikke nogen intro, så derfor så er der sådan en trøffel, når vores video går i gang, og det er jo sådan, som det må være. Det kan også være fint nok. Og her er vores store flotte trøffel. Ja, den har vi lige brugt sådan 90 timer på at bruge. Vi har slet ikke brugt World Edit, vi har overhovedet ikke brugt noget. Slet ikke World Edit. Overhovedet ikke. Nej, det kunne vi aldrig finde på. Og I kan få lov til at downloade den mappet, det er link i beskrivelsen. Ja. Og please subscribe os. Eller bare like. Og favorite, subscribe. Vi har også begge to en YouTube. Den er en, som vi bare kan gå ind på. Ja, Tommy25, Jacob Bikes. For at finde dem, står det i beskrivelsen, eller... I kan altid gå ind på vores kanal, og så står det altid i vores subbox, i hvert fald. Og der kommer der nok også nogle andre til at stå. Ja. Og vi vil nok også have nogle gæster med og sådan noget. Nogle gange der spiller med, som for eksempel her. D2M og sådan noget. Server Let's Play kunne vi måske også godt lave. Og vi vil nok også spille lidt... Vi vil nok også spille The Hunger Games, som så optager og lægger ud. Vi har nemlig på en rigtig god server. Ja, og for at finde den, så går vi bare ind på min kanal. Eller vi skriver det bare i den video. Nej, det gør vi. Der kommer en Hunger Games video om utrolig lidt tid. Der kommer der en Hunger Games video. Ja. Det er sådan for sådan... Jacob han plejer at være den der kommer med idéer, og så er det mig der plejer at udføre den. På en måde. Og ja, efter den her video har vi vist tænkt os at jeg har lige lavet en ny costume, som vi vist tænkt os at lige spille efter. Ja, det kan godt være. Og det vil I også besætte. Ja, der kommer nok en video om noget tid. Men er I interesseret i at komme med en video for respons, og bare komme ind og hygge jer på en server, hvor I skal spille, så lige skriv i beskrivelsen, fordi så kan I nemlig komme med. Ja, så længe I i kommentarerne. Vi skal gerne bruge 8. Og vi vil rigtig gerne spille med folk, hvor det må... Det må også godt være, I kan bare tilføje vores teams. I må gerne tilføje vores teams. Mit navn det er Lee. Fordi mit navn det er og inde på Skype, der vil jeg helst ikke have det. Nej, vel, men sådan... Men Stine, der kan I bare gøre det. Hvis I ansøger ham, blokerer I. Jeg har lavet en Skype med Tommy25. Jeg har været på den en gang i hele mit liv. Så I skal nok... Ja, jeg kan også lave en... Stine skal bare lave en... Men ja, Nå, men med udsynet af den her trøffel, så den her video blev vi lavede en før, der var ikke lyd på, den varede også 9 minutter, det var lige lang tid nok. Men Jacob, er der noget du vil sige inden vi slutter? Ja, subscribers. Ja, subscribers. Er det det? Hej. Farvel.